KB Film er kommet ned på havnen i Sønderborg for at se på resterne af de gamle togskinner, da der kørte tog til Solofabrikken og ned til havnen. Lad os se, hvor mange vi kan finde. Her er vi på havnen nede ved havnekontoret, hvor man lige kan skimte resterne af togskinnerne. KB Film står nu oppe ved den gamle jernbanestrækning, som førte fra havnen og op til Kong Christian den 10. bro. Her har vi muren ved tunnelen. Tunnelen er desværre fjernet. Togskinnerne er for længst pillet væk, men banestykket er her fortsat, som en tilgroet sti. Her kommer noget af den gamle banetunnel til syne igen. Banetunnelens mur har fungeret som graffitimur i et stykke tid, som vi kan se. Toget kom så over fra broen, Kong Christian den 10. bro, kørte af en bro herover og fortsatte. Gennem tunnelen, ned på havnen, for enden af Helgolandsgade, drejede rundt og kørte ned på havnen til Solofabrikken, eller fortsat ud til Cementfabrikken, længere ude ved verdens ende. Toget kom så heroppe fra broen og kørte over her på en sidebro og stødte så ind på muren herhenne. Da broen ikke skulle bruges længere, blev den fjernet for nogle år siden. Vi står nu nede på Havbrogade. Her kan man se resten af den
bro, som fører dig over til børnestykket, vi lige har gået på. Hvor toget kørte frem og tilbage. Det var mest godstog og sådan noget, der skulle ned på havnen eller til solofabrikken. KB-filmen er nu kommet over på den anden side, på Sundeved-siden af Sønderborg, over ved Sundgade, hvor det også er rester af gamle togskinner, da toget også kørte der. Her ses resterne af togskinnerne. Det var højsageligt godstog, der kørte på strækningen ned på havnen. På begge sider. Togskinnerne findes endnu, men er desværre bare blevet overasfalteret. De er under asfalten endnu, da kommunen synes, det var billigere end at fjerne dem helt. Her ses resterne af togbroen, som gik fra banegården og herop, så toget kunne komme op på Kong Christian 10's bro og køre over på den anden side. Kunne køre over på den anden side af Alsund. Her kan I se resterne af den bro, som førte ned til banen, hvor vi før har gået. Over på alsiden af Sønderborg. Her hvor vi står nu, var det før fyldt med togskinner. Nu er det blevet parkeringsplads til Alsion. Som I ser her. Vi står nu over ved Alsion ved banegården. Og her ser, her ser I togskinner, som fortsat bliver brugt af DSB med passagertogene til og fra Sønderborg. Her holder der et DSB-tog. Det var KB-films rundgang af de gamle jernbaneskinner. Håber I har nydt det.